Danmark er ikke, hvad det har været eller kommer til at være. En socialistisk regering kører landet i ruiner. Det vil vi lave om på. Fremtidens Frihed er Danmarks førende liberalistiske parti. Vi går ind for, at det enkelte menneske er frit og selv kan træffe sine egne beslutninger og prioritere sine egne ønsker og behov. Fremtidens Frihed er Danmarks frelser for det socialistiske statsstyre, som giver danskerne en falsk tryghed. Vi vil give mennesket sin personlige frihed og ansvar tilbage.